samler ind til penge til Afrika. Vi laver grænse, og så laver vi noget kage her ved siden af, hvor så vi sælger det i overmorgen til noget gudstjeneste. Jeg synes, det er fedt, at vi stiller op til sådan noget, fordi at, altså, igen, vi hjælper dem, som der ikke har det specielt godt, når vi har det fint her i Danmark. Man lærer om, hvordan man konsumerede i gamle dage og sådan noget. Han fik 300 kroner, og det brugte han på en cykel. Ja, Knud, som vi er over ved, han sagde, at han kun fik en båd. De gamle dage, der fik man ikke så mange ting, som man får i dag. Og man holdt konsumtioner meget oftere hjemme. Mm. Han er i hvert fald ikke glad, at man kaster, han er kun 9. Mm. Det var ikke sjovt. Jeg har hørt om hjemløse, som fik et sted at være i stedet for at være ude på gaden. Og det er jo familie, der har det hårdt. Nu kunne de møde andre i noget, der hedder varmestue. Hvad tror du, Jesus mener med, at man skal elske din næste som dig selv? Jeg tror, han mente bare lige, at du skal elske den næste som dig selv. Godt tak.